Og det er nu, der klappede. Jeg klapper en Peter, jeg klapper. Jeg klapper. Sådan, Peter. Ja, godt, Peter, godt. Hvordan endte du så i går? På det kasketter? Hvad siger du? Hvordan endte du på det kasketter? Vi sugede to gange bare af. Var det ikke svært at få fat på? Du ikke bare sidde og vente på kort og damer? Jo, det gjorde jeg jo også, men man blev knækket. Altså det var bare Ray Freeslop, og så røg de bare ind på sloppet. Så kalder de af med mellemparten, og så klammer de. Men jeg endte 150 år. Væk fra... Han tjekkede, og så gik han over. Han tjekkede, så gik han over lidt. Nej, han tjekkede. Jeg tjekkede, han gik over. Nej, jeg troede, han gjorde sådan der. Samtidig med, at du prøvede at købe den, hva'? Sushi med de nye kaffebar. Boom. Ej, Tobias, jeg er nødt til at sige, jeg sidder her og siger, du er æser eller konger. Hva? Jeg sidder her og siger, du er æser eller konger, og så var du bare sådan, hvad havde du, Tobias? Kongedag. Ja, faktisk får man den her stand der. Ja. Så var jeg sgu da meget bedre inde. Jeg havde 100. Nej, det er sådan set lige. Wow. Rød 4. Ikke nogen hjerter. Ikke nogen hjerter.